Og julegrantræsfødderne er stukket af til søs. Og julegaver op i øst og vest. Så kommer vi og sørger for, at der bliver julefest. Vi er nissebande-nisserne, den hemmelige del. Og nissebande-nisserne er bare en kanel. For nissetante-vrisserne, der mangler lidt kulør. Dem får vi på lakridserne og giver en glat humør. Super trist, så giver vi dem en gang kanel og ris til hist og pist. Vi jager julegave-tyve knægte ned i skjul, så alle andre godt kan gå og glæde sig til jul. Vi er nissebande-nisserne, den hemmelige del. Og nissebande-nisserne er bare en kanel. For nissetante-vrisserne, der mangler lidt kulør. Dem får vi på lakridserne og giver en glat humør. Kanel! Herr Mortensen har tabt sig! Hvad siger du? Han har tabt sig på benet! Jo, han får det ellers grød nok, hva'? Han har bare fået det forkerte ben ud af sengen. Ja, det er tosset på Julius. Det var da bare kunne låne det forkerte ben ud af sengen. Lunde, se at få Julius nedenunder, og hjælp så os andre med at få vippet herr Mortensen op i sengen igen. Ja. Julius, kan du gå ned og dække bord? Kom så, Julius. Ned din ko. Ned din ko. Ja, det var godt. Ej, se, hvor den har grisset dynen til. Vi må vist også lige tænke lidt på renligheden efter... Ja, kom her. Sig mig, har den hund ligget der hele natten? Den lå der, da vi gik op i seng, og den lå der, da vi kom ned. Nej, den... Godmorgen, herr Mortensen. Ja, godmorgen, herr Mortensen. Godmorgen. Skal jeg skære noget pølse? Vil du have pølse, mens du hører Nissenyt? Nissenyt. Det er i dag den 9. december. Der er i dag rejst en rystende anklage mod en særdeles fremtrædende nisse på en udsat post. Vi har talt med et øjenvidne. Lille Peter, hvad kan du så berette? Jeg så julemanden kysse mor i går aftes i den mørke gang. Nej. Satte kvinden sig til modværge? Hun blev ikke vred, når ikke spor. Hvad siger så offerets ægtefælle? Jeg tror, far havde lidt, hvis han havde stået og se julemanden som kysse mor. Vi siger tak til Peter og glæder os over, at sagen har kunnet ordnes i mindelighed. Og vejret, dejligt er den himmelblå lyst, det er. Hvad angår vores mission, så ser det ud til, at jeg ordnede sagen i går. Ja, vi har jo ikke hørt en lyd fra A38. Jeg siger jo heller ikke, at vi skal holde op. Tværtimod. Hvis man havde ladet mig få lov at tale ud, så ville jeg have foreslået, at vi i dag tog ud for at finde en rislen ned af ryggen. Det er en god idé. Hvad er en rislen ned af ryggen? Ja, det skal jeg sige dig, min unge ven. En rislen ned af ryggen.
Sådan. Er noget som... er noget... Nej, det var helt Morten. Han hører her. Jeg skal høre her engang. En ridselen ned ad ryggen. Det er da soleklart. Det er da... Ja, det var da mærkeligt. Jeg havde det lige på to. Hop. En rislen ned ad ryggen. Det smager lidt... Eller det har en smag. Det smager... Det gjorde vi også, men... Ja, det var da mærkeligt. En rislen ned ad ryggen. Jeg kan godt sige, de herrer, at det eneste, der kommer til at riste ned ad ryggen på nogen i dag, det er vand og sæbe. Hvad er det? Vand og sæbe. I møgbeskidte. I skal i bad. Vi skal ikke noget som helst bad. Vi bliver jo plager våde. Ja, og mister appetit. Der er ikke så meget at diskutere, det må til. Nej, men det må vente, til vi er færdige med vores mission. Arbejdet frem for alt! Netop. For det første kan I overhovedet ikke høre en liflen for øret, før jeg får dem vasket. For det andet kan det aldrig blive en fryd for øjet med jer i nærheden, sådan som I ser ud. Og for det tredje kan I godt få problemer med en kildren i næsen. I lugter faktisk ikke særlig godt. Føj. Hvad med en rissel ned ad ryggen? Den har jeg her. Må jeg, som ældste nisse her i huset, knytte et par kommentarer til dette badevanvid? For det første er det ikke skud over. Jo, det er. Og for det andet, så er vi... Det er rigtigt, Morten. Det er rigtigt. Ja. For det andet, så er vi på arbejde. Vi kan ikke tillade os at gøre vores arbejdstøj vådt. Nej. Jamen, I skal da ikke have tøj på i bad. Jeg skal være så fin at undlade at kommentere dette. Jeg vil ikke bad. Jeg bliver søsyg. Der er ingen bøger i bad. Jeg ser nu, kom med tøjet. Kom nu. Nu har jeg endelig fået samlet mig noget pulter. Jeg vil ikke Altså, der er beskidt pulter, og der er rent pulter. Det er stadigvæk pulter. Vaskeægte pulter. Pil, kom her. Smut ned i kælderen og send en flaskepost til A38. Intet nyt i dag. Stop. Vaskedag, stop, alt vel, stop. Stop, det er orden, den ordner jeg. Der må ikke sendes, uden at jeg er til stede. Pil, sådan her. Hvad er det der noget? I baljerne. Kom så, gutter. Kom så, gutter. Lyse. Nej. Så kun det vine. Intet nyt i dag. Stop. Vaskedag. Stop. Alt vel. Stop. Skal den sendes, så skal jeg nok. Hvad skal der, Mortensen? Når vi Og poster synges skal der ikke. Pige. Tror du ikke, det var på tide, at ældre og unge nisser mødes? Fælles interesser, ikke sandt? Tror du ikke, at døren her til kælderen lidt kunne gå i baglås, så vi ikke kunne komme ud? Nej, det tror jeg ikke, hr. Mortensen. For vi er jo altid meget forsigtige med låsen. Der kan jo ske uheld, ikke? Og vi kunne jo bare sige, at... Jamen, på skolen, der lærte jeg at... Jamen, du vil da vel ikke have, at jeg skal lyve? Nej, tværtimod. Hvor kan der komme på den tanke? Nej, jeg ville som blot som erfaren nisse indskærpe dig at være omhyggelig med låsen, så der ikke sker noget. Nå, det var den flaske. Så kan vi vist godt gå op og bade, hr. Mortensen. Jeg bade lige så tosset, vel? Men det bliver ud af mig. Med skum og med vand i mit kar. Tralalalula-da-di-dej. Og jeg synger en sang om at være i bad. Hvor er det dejligt. Hvor det skrubber godt. Og ikke nok med, at jeg ikke skal i. Jeg agter også at indberette dette. Nej, det er jo ren og skær pjekkeri. Og jeg agter at underrette her af 38 øjeblikkeligt. Jamen, det har vi jo lige gjort. Og jeg beder om helt ro. Der skal protokolleres. Det er sjovt. Hvordan gør man? Ja, nu skal du bare se. Først så mærker du på vandet, ikke? Jeg skal herved rapportere, at den dags dato forekommende arbejdsnedlæggelse i høj grad blev modarbejdet af undertegnede hr. Mortensen. Men jeg stod aldeles alene. Ja, skal du se, så får du børsten her. Sådan. Tak. Og så skal du lige have lidt sæbe. Det kommer her. Hvis den ikke mislider. Det er nu en dejlig stille havoverflade. Og under havskummet.
Ja, det er ikke så tosset. Hvad siger du, Lunde? Mit pulter, det bliver bare opløst og forsvinder. Du skal nok snart finde noget nyt pulter. Det har taget mig meget, meget lang tid. Nå, herr Mortensen, bliver det til noget? Jeg mener at have gjort min stilling helt klar. Og ydermere har man udsat uniformerne for en højst ureglementeret i blødsætning. Det er derfor med beklagelse, at jeg må konkludere, at... Hvorfor har tryllet? Man har misbrugt sin trylletilladelse. Jamen, man har tryllet tøjet af en ældre nisse. Det er misbrug. Tilladelsen er kun til tjenestligt. Jamen, det er tjenestligt. At trylle en velanset nisse fra Rigsarkivet splitter ravene. At trylle en møgbeskidt nisse fra Rigsarkivet i baljen, så han kan blive ren, så han kan være i stand til at vise sig uden for møllen, så han kan passe sit arbejde. Ja, det er tjenestligt. Sidst vi var på mission sammen, der var der ikke alt dette vaskerifrøvl. Der tog missionen også kun 2 dage. Ja, men det var mange penge dengang. Ja, egentlig så er skum jo en slags pulter. Ja, og man kan lege skib med børsten. Nisseteater! Vi opfører i dag syngespillet med skum fra borgen. Og direktionen gør opmærksom på, at der kan forekomme scener, der er uegnet for mindre nisser. Her står jeg med svaber, kluder, spanden og tager et par ordentlige tag. Til havet det skummer, for der er vand her i det Ibiske hav. Ellers er kendt som et farligt sted, hvor sømanden ryster, fordi han ved, at rygtet det går fra munden til munden. Et uhyre bor på havets bund, og uhyres navn er kendt ved havn og fryser til is på læben. Rædsel og skræk, man ønsker sig væk. Vil nogen række mig sæben? Når den holder fast i køl og mast, kan skibet slet ikke styre sig, for så ved enhver, der kender det der, at det er Læksbrudernyrse. Man frygter ens liv snart vil slutte. Det er vist en 5-armet sprutte. Shhh, Yrsas, det er grufulde ærne, det. Ryser der ikke om tæerne? Den flåede svaberen til sig. Den var uegnet for mindre nisser. Som sagt. Den skreg vederstyggeligt. Hurra! Jamen, det er da ikke uhyggeligt. Idioter. Kun kunsten er ren, men I rødder. Så tag du og vask dine fødder. Altså, det er for galt. Ikke nok skal man spille teater, mens publikum er i bad. Det er så håne, skal have ventet. Det var fint teaterskipper. Synes du virkelig? Ja, det synes jeg. Og for første gang blev du ikke afbrudt af, at Lunde sagde, der var mad. Nej, det er også rigtigt. Jeg er sulten. Først skal vi vaskes. Jamen, jeg tror... Alle nisser bliver beskidte, når de går og nisser i det. Går I bad en gang om året? Det var tit. Hvad får vi foråret? I har misforstået. Jeg er blevet våd. Det er da meget muligt, men det er da ikke noget. Så. Nu skal alle vaskenisser tage svamp og sæbetisser. Nissepiger og nisseklægte skal, hvis de er vaskeægte, skrubbe, trop og tæer. Bliver man snavset der? Sjaske, plaske, vaskenisser kan slet ikke lade være. Det er da vel ikke sådan, man kommer til ulejlighed. Nej, overhovedet ikke. Nej, vi sad netop og var på vej op. Jamen, jeg er da glad for at se, at man har tid til at more sig. Tak. Men jeg er knap så glad for, at jeg ikke har modtaget noget som helst de sidste 3 dage. Hvad? Ja, vi har da sendt flasker afsted hver eneste dag. Ja. Til hvem? Vi kan bevise det. Jeg har omhyggeligt ført protokol. Det står her. Er det den der svamp, der kaldes en protokol? Protokol.
mit protokol. Herr Mortensen kan ikke gøre for det. Nej, det var os. Det var mig, der ville have, at vi skulle i bad. Det var sandelig også på tide. Udmærket gemyse. Tak. Men hvad flaskerne angår... Jeg kan ikke forstå det. Altså. Protokol. I er afsendt hver eneste dag. I hver eneste dag? Ja, lige før vi spiser. Jeg er altid lige inden risen er løbet igennem resumeteren. Så er der altså sket et eller andet undervejs. Vil I lige komme i tøjet, så går jeg ned og kigger ned ved åen. Den er blevet våd. Den er blevet... Så er det fart på. Alle mænd på dæk. Hvor bare? Nej, ikke så længe jeg ikke er alene. Ja. Nå, det er derfor, jeg ikke har fået nogen flasker. Kunne I ikke godt lade mig være lidt alene, så jeg kunne komme i tøjet, inden A38 kommer tilbage? Jeg er jo snart helt opløst. Der er de! Nej. Et væltet træ havde spærret åløbet. En af de første ting, man lærer som agentnisse, er at holde sine forbindelseslinjer åbne. Men nu har jeg dem i hvert fald. Og jeg er glad for at se, at I har været flittige. Jeg vil tage hjem og undersøge dem nærmere. Fortsæt I bare, som I begyndt. Ja, det var vist så dagens storvask. Sig nu, kom op, herr Mortensen. Det er rigtigt nok. Det er det første, man lærer. Hvad skal vi? Ja, det vil måske hjælpe lidt på humøret, hvis jeg nu fortsatte med nisseteateret. Ja, I husker jo sikkert alle sammen. Du er en skatlunde. Hvad skal vi have? Ja, hvad er det? Er det noget, der kan blive bragt ud? Jeg må sige, er det koldt eller varmt? Sig det nu, Lunde! Det er risengrød. Nej! Og til herr Mortensen. Det ser... Det er risengrød, der gør næsen rød. Og kanel bliver strød, det gør skorpen sprød. Grød skal være blød og ikke tør. Det er risengrød, der gør ganen blød. og kanel bliver strød. Det gør grøden sød. Men sæt ikke skeen i den før. En risengrøden, den har fået en smørklat smør. Hvad er det, der gør, at lunde lunt afsted? Hvad er det, der gør, at selv herr Mortensen går med? Hvorfor gør gemyse og pil alt det, de kan? Hvorfor skipper skibet for at blive på land? Det er risengrød, Der gør ganen blød. Og kanel bliver strød. Det gør skorpen sprød. grød skal være blød og ikke tør. Det er risengrød, der gør næsen rød. Og kanel bliver strød, det gør strøden sød. Men sæt ikke skeen i den før. En risengrød, den har fået et smørklat smør på. Ja. Nå, der skal vi også op og putte pude. Kommer du, herr Mortensen? Jeg bliver oppe lidt endnu hernede. Ligger du godt, Julius? Ligger du
godt, herr Mortensen. Godnat, Julius. Godnat, Mortensen. Jeg håber, du bliver med, Julius. Jeg håber, du bliver med, herr Mortensen. Har du husket at pudse næsen, Julius? Sov godt, Julius. Sov godt, herr Mortensen. Kommer jeg? Har ikke plads. Kom nu, herr Mortensen.